velkommen til Wine Factory. Mit navn er Rasmus Greis, og ved siden af mig har jeg Mark Jøns i dagens anledning. Og i dag skal vi smage på hvidvin, vi skal smage på tysk hvidvin, og vi skal smage på Riesling fra Tyskland. Og der er jeg rigtig glad for at have Mark ved siden af mig, fordi Mark han har en periode i livstiden, hvor der er rigtig meget Riesling, og han er rigtig glad for Riesling, og han er meget mere endelig Riesling, end jeg er. Så Mark, hvis du fortæller lidt om, ganske kort for seerne, hvad det er, vi skal smage i dag, så de ved lidt om det. Yes. Jamen, jeg er jo glad for, at Vinens Verden, eller Wine.dk, har valgt at sende os den her Riesling fra Gunterloch i Tyskland, nærmere betegnet i Rheinhessen. Gunterloch, hvis I har hørt om det før, så er det ikke tilfældigt. Det er en halvstor sted. Deres vinmager, som jeg kan huske, hvad hedder, er meget kendt, fordi han har scoret ekstremt høje point i Wine Spectator. 100 point er det. Det er den her så dog ikke lige, men det er sjovt at have med. Den har 93 grader på østligskalaen, og det vil sige, at den kvalificerer til en afslise. Det skriver de ikke på. Og der er det her, der er de her tre niveauer, der er, eller fire niveauer er det. Eller der er flere niveauer. Der er kabinet, der er spætlæse, afslise, og så kommer vi ved Eiswein og de andre her. Men det er en trope, og den har 13% i alkohol. Det vil sige, at de har brugt den her sukker, som der er til at brænde den ud, så der er ikke ret meget restsukker i, og det er egentlig det, der er interessant at kigge på. Den der østligskalaen, uden at gå hjem meget ind, det kan jeg altså google, hvis jeg ved meget mere, for den er lidt teknisk. Ja. Men hvis vi skriver navnet ned under, så er den er 93 grader, det vil sige, når mosten er... Det er mosten, det er inden man begynder at gære på den, så tager man den her most, den vejer man, siger, at 1 liter vand skal veje 1000 gram. Det samme skal, og så tager man så vinen her, og den vejer man så 1 liter. Den her har jeg så i det her tilfælde, holder 93 grader, den har så vejet 1093 gram. Okay. Og det, der gør, at den vejer mere, det er den sukker, der er i. Super. Og der går 16,5 gram til 1% i alkohol. Ja. Super godt. Har du lyst til at smage den? Det har jeg i hvert fald. Nu skal jeg sige, det er en 2009, vi har med at gøre her, så en forholdsvis ung sag. Det vil ikke være anormalt at finde allerede 2010'er på hylden. Synes, at... duften, det er sådan meget, altså den er meget melon, lidt pæret. Og det er de her typiske noter, vi har på det her. Det er melon og de her lidt, de søde frugter, de lyse frugter, det er ikke... Og præcis, nu er der måske nogen derude, der bliver skræmt væk af det her trokken. Mm. Det ved jeg selv, min egen mor ville, hvis hun ser det her med, så trokken, så hun tænker, ej, jeg kan ikke tør vin, det er forfærdeligt. Ja. Men når man siger Riesling, når der står trokken, så er det sjældent, det virkelig er knæstør, som man kan finde. Altså hun forbinder det i hvert fald, når jeg siger tørvin, tænker hun hurtigt på Sangiovese, hvor hun har den der tørfusten ud i munden. Mm. Det er Riesling ikke på samme måde overhovedet. Der, altså man må jo egentlig snakke om, der er flere slags. Der er den her søde vin, og der er den her lidt mere naturlige sødme, som gør sig godt til rigtig mange retter. Mm. Og det kan jeg godt lide. Så det er en forholdsvis sød duft her, og så har man meget sådan en frisk honningmelon i duften. Ja. Og så også lidt grønne noter, og her snakker vi sådan en lille smule græs. Ja, helt sikkert. Lad os smage på det. Den virker lidt ung og virker lidt stram i det. Til at starte med den, vil jeg ikke være ked af at sende den igennem vores Magic Decanter eller på en garaffel. Det smager godt. Det smager rigtig godt, synes jeg. Det er lidt negativt. Det er simpelt. Det er ikke uhejvild dyr. Det er meget, jeg synes, man kan også vælge at bruge et ord som elegant. Ja. At den sidder lige elegant. I skabet. Du har den her grønne melon i duften. I smagen har du sådan en fin tilpas sødme, men der er stadig syren, der også holder den oppe. Det er noget, mange godt kunne lide. Den kan bruges til ingen mad, den kan bruges til meget mad. Ja, den vil sagtens kunne nydes her i den lækre sommertid, vi har. 100 kroner koster den. Ja. Og det synes jeg ikke er galt. Nej, bestemt ikke. Det synes jeg er rigtig godt køb. Og pointmæssigt, der ligger vi på hvad? Jeg ligger højt op, for jeg synes, den er lækker. Den har en personlighed, den har enkelhed. Den har snor lige. Du ved, hvad du får. Ja. Gunterloch kører med et slogan, hvordan er der, the terroir of our wine makes our wine special. Så det er ligesom, de går op i, at der skal også være noget personlighed i det her, det skal ikke bare være den snyblod. Ja, nu er det svært, jeg har ikke ved, at der er så mange hvidvin, og det vil jeg gerne indrømme over for jer. Hvidvin, det smager for sjældent, og det gør man generelt i Danmark, smager sjældent hvidvin. Så derfor er min hvidvinsskala ikke lige så optimeret som rødvinsskala, hvor jeg bare siger, bum, det er de her point.
Men jeg vil gerne gå op og faktisk give 9,0 den her, 90 point. Mm. For jeg synes, den har personligheden, den har elegancen, ja. Den har balancen i det, og den er snor lige nok. For, ja. For duften til eftersmagen, der sidder den der bare, ja. Hvor den skal. Jeg kunne have tænkt mig lidt mere i eftersmagen. Så jeg ligger lige under, fordi når vi går op i 9,0, så kommer vi op i et nyt felt. Mm. Jeg vil gerne give 8,9. 8,9, 9,0, 100 ja. Kroner, helt sikkert. Køb det. Prøv det. Hvis I vil have noget Riesling, prøv det her. Ja. Skal vi se det her? Skal vi. Skål.